Well, hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 4 af Draft Duelen, og wow, hvor har jeg ikke lyst til at lægge den her video ud, men hvor er jeg desværre tvunget til at gøre det, det er et meget, meget, meget øh, ærgerligt, øh, hvad hedder det, en måde, måde at starte videoen ud på, meget sådan en irriteret måde et eller andet sted, øhm, og det er mest af alt også fordi, at jeg faktisk er irriteret, jeg er frustreret, jeg er øh, virkelig, virkelig, virkelig pist over noget, det er fordi, det program, jeg er altid, ja, altså, ja, yeah, yeah, basically, lad os bare, behøver ikke at waste al jeres tid med det her, jeg vil bare lige hurtigt forklare det. Det program, jeg plejer at optage mit facecam med, det er altså Logitech Webcam Software, som uden pis, nok er et af de værste programmer, jeg nogensinde har brugt, sådan 100%. Du kunne forvente mere, at sådan så stort og professionelt firma som Logitech, at de havde styr på deres software også. Det har de desværre ikke. Jeg ved ikke, om der er andre, der har haft samme problemer med det før, men det er basically et meget, meget, meget shit program. Det stoppede så med at virke for sådan en 20. gangen, overhovedet nogensinde, så jeg bliver nødt til at afstille det og det igen. Problemet er bare, jeg var meget tidspresset, jeg havde ikke tid til det, derfor blev jeg nødt til at optage mit facecam med OBS i stedet for. Øhm. Og problemet ved det er, at min computer, som mange af jer nok ved, er ikke ligefrem den bedste computer. Det kan ikke trække, at øh, når jeg har Elgato og øh, OBS åben på samme tid. Derfor, da jeg prøvede at optage facecam med OBS, så begyndte det at lægge. Øhm, um, det vil sige, at også gameplayet sprang i det hele tiden, og webcamet blev out of sync med lyden hele tiden. Og det, jeg prøvede at redigere det. Jeg tror ikke, det var så slemt først, men da jeg prøvede at redigere det, det var simpelthen muligt. Jeg kan ikke gøre noget med det. I ved ikke, hvor meget jeg har prøvet. Um, jeg kan ikke gøre en skid ved det. Det er... Altså fuldstændig optagelsen er fuldstændig ødelagt. Normalt hvis det var en anden serie. Som ø, karrieremode eller sådan en stil. Så ville I da sådan set bare optage næste episode. Og så bare lige forklare hvad der skete i den forrige episode. Der er ikke... Altså så, du kan ligesom bare fortsætte derfra. Der er ikke, Altså ja du kan ikke gøre så meget andet. Problemet ved det her er. At den her serie her. Er ligesom... Altså jeg var for det første meget tidspresset. Men også fordi at den her serie. Altså du laver draft og så er det det. Og jeg har lavet det draft. Og det er det I kommer til at se nu. Bare roligt men altså det ja, det, det, var det draft, jeg lavede. Jeg kunne ikke bare optage den nyt draft, i det tæller ikke det der, fordi, altså, det ville være sådan lidt unfair et eller andet sted, det ville ikke, altså, det ikke rigtig give nogen mening, hvis jeg forstår, hvad jeg mener. Så, ja, det, det kan godt være, det lyder meget indviklet, det jeg sidder på at forklare. Basically, øhm, mit normale program er lort, det virkede ikke, så jeg blev nødt til at optage med OBS, som min computer ikke kan trække, derfor lagde det helvede til, og derfor blev jeg så nødt til nu at optage øhm, altså bare sidde og vise jer highlights, altså mig der sidder og kommenterer over det, i stedet for at det er røvnederen, det er røvkedeligt, øhm, jeg kan ikke gøre en skyd ved det, og det er øh, uden pis, i efter min mening nok en af mine værste videoer nogensinde, og kan jeg gøre noget som helst ved det? Nej, og jeg er rigtig frustreret over det, ja, fordi jeg kan rent faktisk rigtig godt lide at lave den her serie her, det er nok min mest succesfulde serie nogensinde, øhm, og det er derfor jeg også ligesom, jeg ved, der er mange af jer, der ser den og nyder den osv., og så er det bare utrolig frustrerende, når jeg sidder her og prøver at gøre noget ud af dem også, og så kan jeg ikke gøre en skid ved det, hvis jeg forstår, jeg mener. Det er, det, ja, det er sådan det er. Øhm, så det beklager jeg. Øh, hvis I ikke kan lide videoen, jeg forstår jer godt, øh, fordi jeg er selv utrolig skuffet og frustreret over, hvordan det er sådan her. Ja, jeg, jeg, jeg kan ikke gøre noget som helst ved det. Jeg beklager virkelig, virkelig mange gange. Øhm, Lad os håbe, at jeg kan få det fikset næste episode, igen, jeg er utrolig ked af det, sådan er det, lad os bare komme i gang med videoen. Alright, som I kan se her, så skal vi altså direkte ind i draften her, ja, um, yeah. basically, um, det draft, den draft challenge, som jeg trækte, det var altså, uh, hvad hedder det, um, the rated draft, som vi så går ind og laver med det sammen selvfølgelig Formationen må jeg bare vælge helt selv Du kan ikke rigtig vælge den laveste rated draft Hvis I forstår hvad jeg mener Men vi starter altså ud her og prøver at se Nogle spillere vi kunne have valgt Team of the group States Özil, Ronaldo Og Inform Aguero Og selvfølgelig så skal vi vælge Casola, Fordi han er lavest fuck sig Det kunne være så fedt at prøve Team of the group States, Özil, Men ja desværre, her kan vi så se at Vi har valget mellem tre, øh, faktisk tre forskellige spillere her, fordi de alle tre er 81 rated. Øh, det vil sige, så, altså når de alle tre er samme rating, så må jeg selv vælge. Så selvfølgelig så vælger jeg The Man Himself, Bakambu. Går videre til øh, højre ving med det samme, hvor vi igen får valg mellem tre forskellige spillere. Igen alle tre 81 rated, og det bliver selvfølgelig Vela for at fortsætte den her... Øh, den her, hvad hedder det, La Liga det der ligger holdt ved at bygge. Går over på venstre og på Team of the Group Stage Neymar. Altså, bare se kortet. Så fuldstændig vanvittigt ud. Det kunne virkelig godt hvad hedder det, have tænkt mig at prøve det kort. Og igen, får ikke muligheden for det. Så Skal i stedet for vælge en af de her tre treforfølgte spillere. Og det bliver selvfølgelig Louis Nani for at fortsætte med La Liga holdet endnu en anden gang. Går ned med det samme tager målmanden også, og igen, altså vi, vi, vi faktisk, jeg vil faktisk sige, at det første draft her har vi været utrolig, altså, eller ikke det første, altså, altså det første spiller har, har vi været utrolig heldige med, vi kan se, at vi kan vælge Moya her på mål, øhm, rigtig, rigtig, rigtig fin målmand at få ind, og passer selvfølgelig ind i vores øh, og så får vi altså også Hector Bellerin på højre bak, som linker fuldstændig fantastisk op med Casola. Det så virkelig, virkelig, virkelig lovende ud øh, her til starten, og Vi får os Elostondo, godt nok ikke den bedste forsvarsspiller, men altså, han er La Liga-spiller, og han er spansk, så han lænker fantastisk godt med det hold, vi har indtil videre, faktisk. Vi har været, som sagt, rigtig, rigtig heldige med de første par spillere her. Her kunne vi så have valgt Jimenez eller Inform Kudin. Det kunne have været så vanvittigt at prøve en af de to, men i stedet for så må vi gå med Albiol. Stadig i Spanien, så det tæller vel et lille bit smule, I guess. Altså, han får da links med nogle af spillerne, så ja, kunne være værre. Går altså videre her til CM-pladsen, og der var vi faktisk utrolig heldige. Altså, El Gante, Kante er den laveste spiller, og han er helt klart den bedste ud af alle dem her, uden tvivl endda. Så det var jeg sgu egentlig meget glad med, for os, at det lille cheeky Premier League-link med Casola, Og her kan vi altså så se vores fulde start-11'er indtil videre. Og altså, holdet ser fuldstændig fantastisk ud. Rigtig, rigtig, rigtig overraskende godt faktisk. En masse gode spillere ind på holdet øhm, i forhold til at I skal tænke på, at det er laveste draft så har vi faktisk fået øh, okay rating og kemi så jeg var godt tilfreds, så jeg tænkte okay, jamen efter så god en start så kan det vel kun blive endnu bedre med den bank vi får well øhm, oh, oh, okay det, ja, det, det viser sig så at øhm, hele mit bank draft øhm, ja, det ja, det, det det var sgu ikke særlig godt Well, fuck it. Lad os bare komme direkte i gang med første kamp i den her episode. Oh come on, what the fuck, really? Kan vi ikke for en gang skyld bare møde et dårligt hold? Fucking Messi, øh, højre inform Ronaldo angriber, øh, Bale, venstreving, Lys venstre ving, inform venstre og selveste team of the group stage CB. Diego Gudin, 100 km 86 rated. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men okay, so what? Hvem giver en fuck for, at han har så gode spillere? Altså, vores hold er heller ikke lige frem så forfærdeligt igen. Jeg, jeg, jeg tror, vi har en chance mod ham, jeg tror, at vi kan slå ham. Oh well, det bliver en af de kampe, gør det ikke? 12 seconds later. Yep, det gør det. Og efter det mål skete der egentlig ikke så forfærdeligt meget mere i kampen. Mest af alt fordi min modstander var så stor en fucking cunt og spillede den rundt ned i forsvaret. Men mener, kom on vi i 2016, du fører 2-0 efter 38 minutter spil, og du har nok et af de bedste drafthold, jeg nogensinde har set, og du spiller mod mit fucking lorte drafthold, og så spiller du den rundt ned i forsvaret som en fucking kont. Come on, man. Eventually. Pull one back here. The game oh, okay. Bakke ham ud med reduceringen. 2-1 nu kun. Stadig 10 minutter tilbage. Come on, vi kan godt nå det endnu. Nå, no, nej. Jeg havde lige glemt, at min moster Der var en kæmpe fucking douchebag. This could be a chance. Here comes Christian. Ronaldo. Ronaldo, a goal for Ronaldo. Altså sådan en virkelig kæmpe douchebag. Go. Okay, kampen blev flyttet af 3 til ham. Teknisk set fortjent. Jeg havde ikke særlig meget i kampen. Jeg spillede ikke lige fra min bedste kamp. Øhm, og ja, yeah, Indien, som sagt. Øh, det, det var det rigtige resultat. Det var den rigtige. Øh, hvad hedder det? spiller der vandt. Og det, det var sådan set ikke fordi, jeg havde forventet at gå videre med det her hold. Men det er bare sådan. Alligevel, man har man måske håbet på lidt bedre. Det ved jeg ikke. Men anyways sådan er det jo. Lad os egentlig bare komme direkte ind og se vores præmier. Woohoo. Skrald, skrald, skrald. Oh, okay, vent. Oh, okay. Vores bedste spiller indtil videre på holdet. Det er faktisk stortligt dårligt igen. Men således konkluderer vi altså episode 4 af Draft Duellen. Vi er lige hurtigt inde på vores hold. Vi kan bare lige se det her. De spil, jeg har pakket i den her episode, har jeg tilføjet nede på bænken. Så ja. Øhm, det det var, ja, det var en okay episode. Faktisk, altså nu hvor jeg sidder og har redigeret det hele, selvom jeg sagde i starten, da jeg optog ligesom introen til den, hvor jeg sagde, at det kunne godt være en af mine værste videoer nogensinde, jeg synes faktisk, altså uden at lyde sådan selv, så synes jeg faktisk, at videoen blev okay, øh, og det er også en lidt anderledes video, at lave det er mindre den der OBI op i top, som jeg lavede for lang tid siden, og jeg synes faktisk, at lave sådan nogle typer video her, det kan godt være, at tage mega lang tid at lave, men det er faktisk utrolig sjovt, og det er også faktisk sådan, at jeg har, jeg godt overvejer oh, jeg er faktisk at prøve at lave en serie på den her måde at på et tidspunkt, hvor jeg sidder og laver lidt mere sjov commentary bagefter, sidder og laver nogle jokes osv. Hvis der er nogen af jer, der rent faktisk synes, det er fedt at se og kunne tænke jer at se en helt ny serie med det, hvor jeg prøver at lave lidt sjov med det og så videre. Lidt ligesom for eksempel, som sagt, OBR ved top, som jeg lavede i FIFA 16. Så skriv det ind til nede i kommentaren, smid et like på videoen også. Det, det, altså, det, det kunne virkelig godt, hvis, hvis der er stemning for det, folk kunne tænke sig at se det, så kunne jeg virkelig godt overveje det. Fordi som sagt, det, det var faktisk sjovt at redigere den her video her, og jeg håber altså også, trods de små fejl her, at I har nyt at se videoen. Men ellers, udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige En tusind mange gange tak, fordi jeg er med alle altså, sammen. Tusind tak til alle jer, der trods jeg sagde det der lidt negativ i starten om videoen, at I stadig valgte at se med, og så en dag helt til slut. Det sætter jeg faktisk utrolig stor pris på, mere end I måske lige går og tror. Hvis jeg en nyt video, så glem selvfølgelig ikke også at smide et like på den. Hvis vi kan ramme 5000 likes, så savsøger jeg Logitech for at lave sådan en fucking program. Hvis du er ny på kanalen, så glem selvfølgelig ikke at trykke på subscribe-knappen like også. Hvis I ikke har set Opinji's episode endnu, så er der selvfølgelig også link til hans kanal nede i beskrivelsen. Gå ind og like hans video, smid subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og vi ses!